Hej, dreng. Det her med at være aktiv med sin hund, det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Nu kan I se her. Det er faktisk meget varmt i dag, derfor vi går ind i skyggen. Vi går ned i skoven og går ind i skyggen. Så står der, kommer Magnifique hen og Isia der. Honey og Smilla selvfølgelig ud og finde mus. Vilma derovre tuller lidt rundt for sig selv. Hun er lidt over et år. Og vi spørger om hvor aktiv er der med dine hunde og alt muligt andet. Jeg synes, at vi er super aktive, bortset fra, at hvis I lige kigger nu her, så sidder Bettina her. Hej. Ja, altså på sin flade. Ja. Rumpet. Det samme gør jeg. Jeg sidder på en træstamme ved siden af. Og det her, det er ligesom at være på legeplads med sine børn, hvor de er ude at gynge og klatrestativ og er sammen med de andre børn. Eller unge mennesker, eller hvad det er, man er, når man er på legeplads, ikke? Og vi ser Isedrengen der, han står bare lige og kigger. Det er fordi, han har hørt, man kan ikke høre det nu her, men man har hørt naboen derinde, når man kommer forbi vores ind. Så er det naboen. Der kan man høre, at han har høstet inden. Undrer han så lidt over, hvor han er blevet af. Så meget observerende, altså sådan. Og så kan man sige, okay, nu er hånden, jeg smitter væk. Hvor må de her henne? Men bror, det er jo ikke det store. Det er ikke vigtigt for os som forældre hele tiden, at skal være over hundene og kalde på dem og sige, hey, hvor er du henne, og hvor er du, og hvor er du? Bror, de ved udmærket, hvor vi er. Og så holder de øje med os, og hvor vi egentlig, hvor vi er. Ikke? Og det er meget vigtigere. Og manden der, han siger bare, så nuller jeg sgu lige sammen med min mor. Det er hyggeligt. Det synes Bettina sikkert også. Det gør jeg. Ja, så det her med at tulle rundt, det er det her, jeg mener. Nu kan man ikke se dem, fordi at det er lidt højt, men jeg skal prøve at se, om jeg kan gå tættere på der. Om hun er der. Jeg kan se hende. Vilma er der går hun ned, ikke? Og I ser nede i det, der hedder en, der var en bæk. Der er ikke noget vand i. Nu kan jeg så se, at han er derovre bagved. Faktisk sammen med Honey og Smilla. Men det er jo ikke noget med at gå og kalde på dem hele tiden. Nej. Det er jo et spørgsmål om, at nu får de jo lov at tulle rundt, og det er jo det, vi elsker ved vores hundetræning. Det er jo, at vi lærer egentlig hundene at hvile sig selv, slappe af, kan tulle rundt, spise lidt græs. Det hele behøver altså ikke være op i et sindssygt højt gear med games og leg, og så skal vi det, og så skal vi det, så skal vi det. Nej, slap nu af. Vi skal sgu nok nå tingene, ikke? Vi skal nok spille Ludo, backgammon og skak, og hvad fanden I ellers gerne vil spille alle sammen. Det er jordens fedeste træning i min verden. Det er, at vores hunde kan tulle rundt og egentlig bare hygge sig, ikke? De kender os. De kender skoven. De kender afgrænsningen. De ved, hvor langt de må løbe, hvor langt de ikke må løbe. Nu sidder de stadig der nuller. Det er jo hyggeligt, hva'? Ja, det er det. Så sidder man der. Han er jo en stor kælegøj. Ja, sådan er det jo. Sådan er man de der bulldog der. Det går lige ind i. Hvis du åbner munden, så kravler det derind og vender sig om og kigger ud. Ikke? Så er vi sammen. Ikke? Nå, men det var bare lidt om, at hvad er det, vi gerne vil? Vi vil jo gerne det her med, at hundene bare kan tulle rundt. Og egentlig bare være der. Uden at de skal løbe ind i hinanden hele tiden. Ikke? Alle kender jo godt det der med bulldogs, så skal de løbe ind i hinanden. Løbe ind i hinanden og give hinanden en skulder og en hofte og alt muligt andet. Det er jo bare, hvad du gør det til. Hvis du tillader det, så er det jo sådan, det ser ud. Og hvis du siger, sådan skal verden ikke se ud. Jeg vil godt tænke mig, den ser anderledes ud. Så skal du bare træne det. Og så er det jo det, vi gør. Der er det jo det, vi gør. Så siger mor, nu har du fået nok kæle. Så siger jeg, nå, så kan jeg lige prøve med dig, far. Nej, skat, den går ikke. Kan du se, så kommer de tilbage der. Og de leger jo bare. Lige så stille og roligt. Så det der med bulldog, der skal løbe ind i hinanden for at have en fest. Det er noget snot. Hvis du lader det, tillader det, så er det jo det. Hvis du tillader dine børn, de må slå andre børn oven i hovedet med en ske, så er det jo normen. Så er det jo det. Men hvis du lige siger til dit barn, hey, prøv at stoppe med det der skat, ikke? Og så prøv at lege på en ordentlig måde i stedet for. Så er det jo sådan set det, du får. Så det er jo lige så meget et spørgsmål om opdragelse og alt det her, ikke? Om hvad det er, man går og laver, ikke? Så
Meget ren og skær opdragelse, og det gør vi altså 24-7. Det er ikke noget med, at vi træner 3 gange 10 minutter om dagen. Oh, det må jeg lige undskylde, men jeg har jo stadigvæk noget med det her, den her lunge, ikke? Men det skal nok komme over det. Så, det er en god dag derude. Vi ses. Hej.